Hej, jeg hedder Svend, og jeg er nørd. Jeg går på Vestfyns Gymnasium, og jeg er et akademisk våben. Jeg har ikke nogen venner, men til gengæld får jeg 12. Jeg elsker at nørde. Det her er nørder kemi. Selvom jeg ikke er kemi, så er det stadig det, jeg bruger min fritid på. I frikvarteret, der elsker jeg at læse. Her på gymnasiet elsker vi at drille hinanden. Jeg elsker naturvidenskab. Det er min passion. Alle elsker, når jeg spiller klaver. I frikvarteren, der elsker jeg at hjælpe lærerne med deres forberedelse. Og nogle gange får jeg lov at lave min egen Excel-ark. Det der, det er seriøst sjovt. Jeg plejer altid at købe et æble til lærerne. Timen starter om 40 minutter, og jeg kan ikke vente. I frikvartererne kan jeg godt lide at læse med min bedste ven. Her på gymnasiet er vi super gode til gruppearbejde. Nå, det var det for den gang. Nu skal jeg til team.